det her, det skal nok hjælpe på regn, ja. Oh my lord, the Christian. Yeah. Hej alle sammen og velkommen til Kendte Blogger, hvor jeg, Lord the Christian, laver sjov med diverse YouTuber. I dag har vi Victoria Garber i studiet. Hun vil gerne ud med en masse facts, vi ikke ved om hende. Jeg hader, når andre bider i en sodavandsis. Jeg hader, når man tager til McDonald's og fylder sin kop op med cola, og så bagefter vil have isterninger i, hvor det bare flyver ud til alle sider. Lad os tage colaen i først, fordi der sker jo ikke noget, hvis man tyrer isterningerne ned i med fuld fart. Andre ting, du måske hader? Drama. Ja, min kæreste, ikke også? Lise, jeg ved, du ser med her. Hvad er det for et ansigt, du giver mig? Bare rolig, jeg laver bare sjovlet på. Lov mig, du ikke gør mig noget. Enten vi bør vide om dig. Jeg er virkelig perfektionist. Kender alt til det. Altså, ikke fordi jeg er det, men min kæreste er det. Jeg plejer at sige til hende, at Lise, du er idol for alle perfektionister. Vores videoer kommer ikke ud, før vi er pensionister. Jeg lige banker min fodernis. Andet vi bør vide om dig. Jeg går sindssygt meget op i, hvordan mine ting ser ud. Det gør min kæreste også. Jeg viser virkelig meget, hvor meget jeg elsker hende i dag. Men seriøst, hvis jeg laver et videoprojekt med hende, og jeg overlader redigeringen eller thumbnailen til hende, så sidder hun bare der. Ah, billedet skal lige rykkes en millimeter. Jeg ser for grim ud på det her billede. Andet vi skal vide om dig. Jeg elsker drengeshumor. Yes! Oh, fuck, min kæreste er jo sgu da med. Andre ting, vi skal vide. Jeg er seriøst den dårligste på denne jord til at tegne. Det tror jeg næppe. Altså, prøv lige at se den her tegn og gæt video, jeg lavede med min kæreste engang. Vi skulle tegne Disney-figurer. Prøv lige at se, hvordan jeg tegnede Peter Plys. Prøv lige at se Aladdin og Tone Rose. Jesus. Den næste YouTuber er Mathilde Marie, som gerne vil ramme sådan ting op, som et par kan lave sammen. Ja, Lise, du har faktisk fundet dig en dreng, som sætter sig ind i at være romantisk, hva'? Hvad er den første ting, Mathilde? Se solnedgang. Virkelig? Det er lige præcis sådan noget, min kæreste vil kunne lide at se. Oh baby, skal vi ikke ligge i sand dernede i solnedgangen? Her er ikke en fucking skid. Jeg kunne have lagt hjemme og game og spille pig, mand. Så romantisk jeg er. Hvad er den næste ting? Så et telt. Ja, det er hyggeligt lige indtil din dame står en skid, og du ikke kan få vejret derinde. Hvad fanden er det, jeg laver? Noget, der måske kunne være bedre for mig, måske, Mathilde. Shopping. Ej, nu stopper du. I ved godt, når en mand skal handle, så går han ind i den ene butik, han skal ind i. Og når kvinden skal ind og handle, rundt alle fucking butikker. Men ja, tak for tipsene, Mathilde. Jeg behøver jo ikke rigtig at lære mere, fordi jeg ved jo meget om romantik i forvejen. Jeg glæder mig til at se, hvad min kæreste skriver ned i kommentarfeltet. Den næste YouTuber er Julie Christus, som også har nogle facts, hun gerne vil dele med os. Jeg har fået trukket to tænder ud. Jeg havde engang en bagtand, som voksede bag mine fortænder. Den skulle så hives ud, så prøv lige at forestille jer en 6-årig dreng, der sidder i en stol. Altså, selvfølgelig en stol. Altså, de hammer da ikke op på væggen med søm i hænderne mere. Men overvej lige, hvordan jeg måtte have set ud, da... tandlægen, ja, det er det, det hedder. Ja, da tandlægen kommer ind med en tang i hånden. Oh, ja, tak Christian, det er det, du skal lave på YouTube fremover, hold da kæft. Andre ting, vi bør vide. Det værste, jeg ved, det er at kaste op. Det værste er faktisk at have en ven stående ved siden af dig, når du skal kaste op. Som laver de der lyde der for at pisse dig af, ikke? Må du lige gøre det her i fred, ikke? Hold nu op! Seriøst! Ugens potentielle er softsuffer. Ja, jeg kunne ikke have fundet på et bedre YouTube-navn selv. Hvorfor skal du subscribe til hende? Jamen altså, hun kan godt lide at tjekke sin eget lort ud i toilettet. Meget vigtigt. Hun elsker at røre ved tilfældige folk. Hey, hvad så? Vil du ikke være min ven? Hallo, kom nu dog. Ser jeg egentlig skræmmende nok ud? Nej, det gør jeg nok ikke. Ej, altså, Sofies kanal er i hvert fald et kig værd. Det er altså, selvfølgelig, ellers så har jeg nok ikke taget hende med den her uge. Altså, hvad fanden tror I bare, jeg står her og sviner folk til jer til det? Det troede jeg, I vidste i forvejen. Det var alt for denne episode, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I nød jeres ophold, og jeg håber specielt, at I nød videoen også. Og hvis I gjorde, så er I meget velkommen til at give videoen et like. Gerne dele den med en ven og kommentere, hvad I synes om videoen. Og selvfølgelig også subscribe for fremtidige videoer. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses i min næste video. Jeg tror, Rasmus er lige så overrasket som den dreng bagved, at han er i et styrkecenter. Det har jo sin fordel at være lille, så man kan snige sig ind. Jeg skal lige have et billede ved siden af den her maskine her. Så, nu tror folk rigtig, at jeg har været inde og træne. Jeg er så sej.